Sådan der. Hej Andreas Hovesen Pedersen. Du kommer sådan cirka her hvert år, cirka. Hvorfor? Hvordan kan det være? For jeg synes, det passer godt med, at der er sommerferie fra studie eller arbejde. Det plejer at være godt vejr, det går nok dårligt vejr lige i dag, men ellers så plejer det rigtig godt vejr, rigtig hyggelig turnering. Og mange gode spillere med, altså god tradition. Du er anden seedet i GPS'eren. Har du nogle forventninger til dig selv? Jeg tager det lidt fra kamp til kamp. Jeg synes, det gik godt i første runde, så jeg har fået lidt mere selvtillid. Jeg håber på god turnering, men tager lidt fra kamp til kamp. Nu ser jeg anden runde her, hvordan det går. Du har ikke nogen skrækmodstandere, du helst ikke længe frem ind i? Nej, ikke rigtigt. Jeg tager det bare, som det kommer. Super godt. Og har du også tænkt at komme til DM her i uge 32? Ja, selvfølgelig. Og der går du også efter sejren? 100% selvfølgelig går man efter sejren, når jeg gerne stiller op med den. Men nu ser jeg det. Jeg håber for godt vejr og god tennis, så er jeg tilfreds. Super godt. Held og lykke med det. Ja, tusind tak.